Hej, du lytter til podcastserien Dramadronningen på første. En podcast om de 3 principper. Jeg er din faste vært, psykolog Sarah Spangsberg, og med mig i studiet har jeg som altid Dramadronningen på første, a.k.a. mine tanker. Vil du gerne vide mere om de 3 principper, så kan du lytte til min anden podcast, eller købe mit e-kursus, En guided tur til indre ro. Du finder begge dele inde på min hjemmeside, sarahspangsberg.com, og her finder du også kontaktinfo på mig, hvis du har spørgsmål eller gerne vil bestille tid til en samtale. Derudover kan jeg anbefale Facebook-siden og foreningen 3PDK, de 3 principper Danmark. God fornøjelse. Velkommen igen. Vi sidder stadigvæk i Budapest, og det er Thea og mig. Ja. Vi kom lige til at sidde og snakke, og så dukker der så med en historie mere op i hovedet. Som der jo nogle gange sker. Det er det, jeg siger, Budapest er godt for inspirationen. Det er det. Det er fantastisk. Så hermed sagt, at hvis du nogensinde får en hjernerystelse, så skal du bare tage en tur til Budapest, så får du det bedre. Så bliver alt ikke bedre. Ja. Nej. Det vi kom til at snakke om, det er det her med, når dramadronningen gør, i det her tilfælde mig i hvert fald, til lidt af en martyr. Jeg kom sådan til at tænke på en episode, jeg var på Bornholm i en lille uges tid her i sommerferien. Jeg tager sådan afsted med min søn og hans far og så min veninde. Jeg tror faktisk, jeg har brugt dem som eksempel i et andet afsnit. Nå. Hvert år, så tager vi afsted på ferie. Åbenbart, så bliver jeg så en hysteri hver gang. Utroligt, de bliver ved med at være med. Nå, vi tager hvert år en ferie sammen, hvor vi så bare drøner rundt og mega hygger os. Og som jeg efterhånden blev ved med at falde lidt rundt i, så det her hjernerystelse. Det gjorde så, at jeg faktisk kunne lidt mindre, end hvad jeg normalt kan. Så jeg havde været helt med på, at i forhold til arbejde og computer og sådan noget, så kunne jeg ikke så meget. Men det her, det var jo ferie. Ja, altså der skulle jo kunne det hele. Ja, fordi det var jo afslapning. Ja. Det kunne jeg ikke, skulle jeg så hilse at sige. Men det betød så, at når vi gik rundt i løbet af dagen, så var vi ude at se noget af vores hus, eller vi var ude at vandre, og så spillede vi minigolf. Det er en ting, vi gør rigtig meget. Så der blev sådan spillet minigolf hver dag. Og jeg kunne godt mærke inde i mig, Ja. at jeg faktisk blev udmattet og træt. Og jeg spiste måske lidt flere hovedpinepiller, end hvad jeg ellers ville gøre. Men jeg havde den her fortælling op i hovedet om, at det var ferie. Jeg skulle have noget ud af det, men selvfølgelig kunne jeg også holde til det. Ja, fordi det er jo ren afslapning. Præcis. Selvom mit system meget tydeligt fortalte mig, Sarah, gå nu tidligt i seng. Nej, men vi skal også spille Måneskin. Og jeg ville heller ikke gå glip af noget, vel? Nej, præcis. Ja, så sådan dag efter dag, der blev jeg mere og mere grumpy. Og jeg kunne godt været skønt at være på ferie med sig. Jeg kunne godt selv mærke, at jeg var urimelig. Men på en eller anden måde, så fik jeg mig selv overbevist om, at det var det uden for mig selv, altså det vil sige de andre og deres urimelige opførsel, der var skyld i, at jeg opførte mig, som jeg gjorde. Så den episode, der sådan ligesom virkelig sat det i tydeligt lys for mig, det var, at vi havde den ene aften, og der var jeg faktisk gået i seng før de andre, fordi jeg kunne godt mærke, at nu kunne jeg slet ikke mere. Men der havde vi om aftenen aftalt, at vi skulle stå op klokken 8 eller sådan noget, så skulle vi spise morgenmad, altså op klokken 8, så spise morgenmad, og så afsted ud. Der var en masse, vi gerne ville. Jeg sætter jo som den 8 uger sejl, jeg er, så sætter jeg et vækkeur og står op, hvor hun sætter faktisk mit vækkeur til et kvarter før de andre, fordi de kan godt lide at sove lidt længere. Så jeg tænkte, så kunne jeg også stå op, og så kunne jeg ligesom gøre morgenmaden klar, hente rundstykker, og så var det ligesom enormt hyggeligt, når de stod op, og så inde i mit hoved, så ville de jo blive enormt glade for, at jeg havde været så sød og havde lavet morgenmaden, og vi ville bare få en rigtig hyggelig morgen. Din indre dramadronning havde lige sat op forventningerne højt. Hun havde lavet et billede af, hvordan fremtiden skulle blive, ja. Da mit vækkeur så ringer, så kan jeg godt mærke, at jeg er egentlig stadigvæk træt. Men jeg havde jo en plan.
Så jeg står op, og jeg er træt, og jeg kan godt mærke, at allerede der sådan begynder sådan, ja, så ligger de bare og sover. Mind you, det var selv, der havde gjort det, ikke? Og går så for at dække bord og gør alt det her. Og så står de andre fucking ikke op. Som aftalt. Nå, jeg går så rundt og bliver sådan mere og mere irriteret. Sådan, helt ærligt, det er også for tarveligt. Og de er bare skide lige glade, og vi havde en aftale. Og nu kommer vi overhovedet ikke til at kunne nå noget af alt det, vi har skulle i der. Så kommer det bare til at være sådan, vi drøner fra det ene sted til det andet, som japanske turister og når slet ikke sådan have sjælen med. Og det kører bare stadig op i hovedet på mig. Og til sidst, så er jeg kører jo mig selv mere og mere i det her martyr-mode. Og så går jeg så begynder sådan at gå ind og kigge ind på de værelser, hvor de ligger. Så er de 2 af dem, altså min veninde og min søns far, de er vågne og ligger med deres telefoner. Det skulle de aldrig have gjort. Fordi så er det jo ikke bare, at de bare sover længe, og jeg kunne faktisk også godt have brugt at sove lidt længere, men nej, det er der ingen. Jeg er den eneste, der kan overholde en aftale. Så er det også, de er vågne, og de ved, der er morgenmad, og de er pisse ligeglade, de er fandme respektløse og helt ærligt. Gud. Ja. Så jeg når sådan et rimelig mopset niveau, kan man godt sige. Så til sidst, så sætter jeg mig sådan hen, der er sådan en solseng, og så sætter jeg mig hen i den med en bog, og tænker, så sidder jeg bare her og læser. Så begynder de sådan stille og roligt at stå op. Der havde jeg jo spist, fordi så kunne de det bare selv om det, ikke? Begynder de stille og roligt og sådan tusle lidt op, men de kommer ikke rigtig videre, og de gør ikke noget. Og jeg havde sådan prøvet at være inde og væk sønnen, og der havde hans far sådan, nej, lad nu bare sove, til vi skal afsted. Jeg var sådan, så fint, så styrer du bare det fuldstændig, og det gjorde han jo ikke, han havde bare sove, ikke? Nå, så til sidst, og jeg kan jo mærke, at jeg er træt, men det er jo deres skyld. Ja. Dumme dem, ikke? Ja. Så det ender med, at jeg i bedste modestil, nu går jeg så og lægger mig, for jeg har jo ikke sovet så længe som jer. Og så skrider jeg ikke. Skidesur over, at de ikke stod op, da jeg havde morgenmaden klar. Godt nok det tidspunkt, vi havde aftalt, men alligevel. Ja. Så går jeg ind, så får jeg lige en halv time, 3 kvarter, hvor jeg sover. Og står op. Og de er stadigvæk ikke klar. Så jeg er sådan lidt, ændrede I tidspunktet i går, eller hvad? Sådan, nej, du var jo gået ind og havde lagt dig, så vi kunne følge. Og lige pludselig, så kunne jeg bare se det, at i stedet for, måske fordi jeg havde fået lidt søvn, ikke? Men i stedet for at have været fucking martyr og dramadronning hele morgenen, ikke? Så kunne jeg jo også bare have taget 2 gryder og sagt, så er der morgenmad! Ja. Men det gjorde jeg ikke. Jeg blev stille og sur, og jeg kunne slet ikke se, at jeg kunne have været glad, Sarah. Fordi min normale attitude ville da være at løbe ind og hive dynerne af folk og hoppe i deres senge eller sådan noget. Den mulighed fandtes ikke i min verden den morgen. Fordi jeg allerede dagene i forvejen havde udmattet mig selv. Ja. Så jeg bare nået på sådan et niveau. Ja, du var nået ned til den gamle grump nede i bunden af kælderen, ikke? Den gamle grump nede i bunden, ja. Jeg var fuldstændig nået dernede. Men det betød så, at resten af ferien, der blev jeg lidt bedre til at få sovet. Og sjovt nok, så blev humøret meget bedre. Jeg påstår i hvert fald, at jeg blev mere til at holde ud. Jamen, altså, hvis de vil have det med næste år, så må jeg gå ud fra, at det gik okay. Ja. Man kan sige, at jeg har lært noget. I går, der lå vi faktisk i sengen 7:15. Ja, det må man sige, det gjorde vi. Jeg tror mest, det havde noget at gøre med, at vi var så forætte, så tanken om at gå ud og lave noget som helst andet var umuligt. Ej, jeg tror uanset hvad, så havde jeg gået tidligt i seng. Okay. Så. Nå, men den der martyr i hvert fald, og det kan virke så umådeligt overbevisende. Ja. Altså, da jeg var i det, jeg kunne godt mærke, at jeg var grumpy. Og på trods af alt det, jeg godt ved, så var det bare dem, der var... Altså, lige her, der er det altså det uden for mig, der gør det. Det siger jeg dig. Og det var utroligt troværdigt, lige indtil jeg havde fået sovet lidt. Og så kunne jeg pludselig godt se. Altså, jeg synes ikke selv i hvert fald, at jeg ofte kører den der martyr. Skal vi spørge dine børn? Ja. Sikker på, at de har en helt anden syn på sagen. Jeg er ikke martyr. Jeg er retfærdigt indigneret. Præcis. Så altså jeg kan godt have ting, hvor jeg lige sådan lidt, men jeg tror, jeg er rigtig god til at fange mig selv og sige, okay,
stop beat dig selv, ikke? Altså, så den når aldrig rigtig at udvikle sig til noget stort. Men der har der været punkter, hvor jeg netop har haft den her, hvor man bare har gået, ikke? Og hvor man også var sådan, jeg kunne også bare have åbnet munden. Ja. Altså, men man ser det slet ikke som en mulighed. Nej, det gør man ikke, når man står i situationen. Verden bliver bare så lille bitte indsnævret. Ja, og jeg tror i hvert fald, altså meget for mig, så handler det om, når der sker noget, der skal gøres, en familiefest, eller en eller anden stor arrangement, eller noget, hvor der er mange ting, der skal gøres, hvor jeg bare sådan lidt her, men det er deres ansvar at se det. Altså, det er den der, hvis man går, hvis der for eksempel er, min datter havde en stor fest, da alle hendes klassekammerater skulle konfirmeres, og og det skulle hun så ikke, men hun skulle have festen alligevel. Og så går vi og går klar til den, og så er der sådan hele tiden, små ting, der skal ordnes. Så skal vi skal finde ud af, hvor bestikket er, vi havde lejet sådan en lokale, hvor er tallerkenerne, hvordan virker kaffemaskinen, du ved, sådan en lang liste af ting. Og så min eksmand, han går rundt, og så ender han med at rende rundt og pjatte med ungerne og sådan noget, ikke? Og det er aftenen før, og jeg har bare sådan lidt, jamen, hvorfor gør han det ikke? I stedet for bare at gå hen og sige til ham, hey, gider du lige at finde ud af, hvordan kaffemaskinen den skal virke, så bruger jeg 20 minutter på at gå og være irriteret over, at han ikke selv opdager, at det skal vi da finde ud af. Tia, det er en martyr. Ja, og i sådan nogle situationer, hvor jeg tror, det er især sådan noget, hvor jeg har sådan hvor dramadronningen især har en forventning om, at tingene de skal fungere sådan og sådan og sådan og sådan. Det fungerer på den måde, jeg synes. Ja, præcis. Men ikke kun så meget, at jeg synes, men det der med, at i morgen kommer der gæster, og hvis ikke vi har styr på alle de her ting, så falder hele verden jo sammen. Ja. Hvis ikke vi ved, hvordan kaffemaskinen virker, så er festen ødelagt. Så går alle gæsterne hjem uden at have fået kaffe, og det vil jo være forfærdeligt. Så vil de snakke om det de næste 30 år. Mindst. Og det er rigtigt den der, hvordan vores hjerne kan forbilde os ind, at noget i virkeligheden ret detaljeagtigt pludselig er det vigtigste i verden, og det er sådan et tydeligt billede på det der med, at man kommer ned i elevatoren, og så er der bare nogle ting, der virker enormt store, ikke vildt og vigtigt. Det var jo det, der skete for mig på Bornholm også, det var jo, at fordi de lige sov den der time længere, ikke? Så kunne vi slet ikke nå alt, altså så var hele dagen spildt. Ja. Vi kunne ikke nå noget som helst. Fuldstændig. Det så vi jo faktisk godt, ikke? Aldrig nogensinde få set alle de der seværdigheder. Nej, vi ville i hvert fald ikke kunne nyde det imens, fordi vi havde så travlt. Jamen præcis. Men det bliver så overbevisende. Fuldstændig. Altså, fordi i det her, altså især i sådan en situation som der, hvor jeg stod, nu er det så, det ved ikke, 1,5 år siden det skete, ikke? Jeg er sikker på, at der findes andre. Det er jeg også sikker på, men det var den, jeg lige kunne komme i tanke om, hvor den var tydeligt vist, ikke? Hvor den her ting her, detalje, som jo i virkeligheden er fuldstændig ingenting, fordi lad os lige blive enige om, at vi var været 40 mennesker samlet. Og nok nogen, der... og jeg er ret overbevist om, at mindst en af dem vidste, hvordan en industrikaffemaskine den virkede. Så det havde aldrig, og det var jo ikke, fordi det var sådan en helt vildt fancy fest. Vi hjalp jo alle sammen med at tage bordene og sådan noget, så det var jo ikke sådan, at festen ville være ødelagt, hvis gæsterne ikke kunne få kaffe, fordi der skulle nok være en af gæsterne, der vidste, hvordan man lavede en kop kaffe. Og selv hvis de ikke kunne få kaffe, så er det ikke det afgørende. Præcis. Vi havde været over grænsen og hentet øl. Vi havde været over grænsen og hentet øl, ja, lige præcis. Men sådan en detalje, den kan bare tage over og blive så alt overskyggende, ja, som man bare... Ja, og hvis man ikke opdager... Fordi det er jo det, jeg synes, der er så vildt, det er, at når jeg så bliver fanget i det, på trods af, at jeg godt ved, det er bare mine tanker, så lige der, så kan jeg ikke se det. Ja. Det kan hjælpe, hvis nogen så kommer hen og siger til mig, nu er jeg jo så heldig at have en omgangskreds, der også kan sige, så kunne det være, at det var inde i dit hoved, ikke? Så kan jeg godt lige sådan snappe ud, men det er sådan lidt ligesom, man har røget et forkert spor, og så skal man lige sparke selv. Ja, men man skal lige have det der lille spark der for at hoppe fra spor 1 til 2. Fordi det er så overbevisende. Fuldstændig. Og det er også derfor, man bliver martyr, fordi det er jo dem, der er dumme. Det er din eksmand, der er en idiot, ikke at finde ud af, hvordan kaffemaskinen virker, og hvor gaflerne er. Ikke? Præcis. Fordi alt står og falder med det. Ja. Tror man pludselig, og han er den dumme. Ikke? Eller at det jo
fuldstændig rimeligt, at jeg bliver sur, fordi de er jo i gang med at ødelægge hele dagen, ikke? Ja. Det eneste, der ødelægge dagen, det var jo mig. Ja, og eftersom der ikke var andre, der var stået op, så var det for dig selv, du ødelægge. Jeg gjorde det, ja, men det var deres skyld. Ja. Og den her grad af overbevidsthed, som man bare uanset hvor meget man godt forstår, hvordan de 3 principper virker, jo bliver fanget af. Fordi det er en del af det, det er så overbevisende. Ja, og det er jo og så bagefter, så kan man kigge tilbage og tænke, oh my god. Ja, og det er jo ikke kun overbevisende, det er jo også, altså, det føles ægte. Altså, det er ikke bare en tanke, der overbeviser, det er hele kroppen oplever det som værende et ægte problem, det her, ikke? Så man bliver sådan helt fanget i det, og man er sådan lidt, gud, når man så kigger tilbage på det og tænker, oh my. men der synes jeg faktisk også, det har været en kæmpe hjælp at forstå, hvordan principperne virker, fordi før i tiden kunne jeg godt sådan skælde mig selv ud over, hvordan jeg havde opført mig. Nu griner jeg bare af mig. Altså nu er det bare sådan, for helvede, Sarah, du går i den igen, ikke? Ja. Og så kan jeg også bare sige, altså så kan jeg steppe op og sige, det må I fandme undskylde, jeg har været lidt en kælling, ikke? Fordi det var jo ikke mig. Eller, altså det var, men jeg var bare blevet forført af mine sindssyge ting, og noget ned til, hvad var det, Grumpy i kælderen? Ja, den gamle Grumpy i kælderen. Den gamle Grumpy i kælderen, ja. Det var jo bare det. Så det er ikke så alvorligt, det er ikke så skrækkeligt. Ja. Og det vil sige, på den måde, så selvom jeg stadigvæk ryger i martyren indimellem, så er det ikke så, altså så er det bare det. Og så kan man grine af det, og så kan man lave en podcast-afsnit. Præcis, altså der er aldrig noget, der er så skidt, så det ikke er godt for et eller andet, ikke? Men jeg tror også, at nogle mennesker har en større tendens til at ryge i martyren, fordi at de nemmere lader sig forføre af hende her dramadronningen, og hendes idéer om, hvordan fremtiden skal være, ikke? Ja. Og når det så ikke lever op til, eller vi er bange for, at det ikke lever op til, fordi det er jo ikke så meget, fordi det er jo fremtiden, så vi er bange for, at det ikke ender med, så ender folk med at blive den her lidt martyr over, men det er også fordi, altså allerede inden tingene er sket, skal have en grund til, hvorfor det ikke bliver, som det bliver. Ja, man bliver sådan lidt sur på forhånd. Præcis, man indløser billetten, før man før man egentlig ved, at man har brug for den, ikke? Det er et fedt udtryk, man indløser billetten. Ja. Og det var jo det, jeg gjorde. Altså, fordi hvis ikke mit hoved havde fortalt mig, så kunne vi ikke nå noget hele dagen. Så havde det ikke betydet noget, folk ikke kunne stå op. Nej, præcis. Det var fordi, jeg havde den her fortælling, som nok kom, fordi jeg i forvejen var udmattet og kørte mig selv sådan lidt. Ja, du kørte på grænsen hele tiden, ikke af, hvad du egentlig skulle. Det er jo den her pushy ting, ikke? At hvis jeg havde lyttet til mit system, som fortalte mig, at jeg var træt, og ikke havde lyttet til mit hoved, der sagde, nej, det er ferie, bare giv den gas, så var jeg slet ikke nået dertil. Altså, så i virkeligheden handler det ikke om, hvad gjorde jeg på den dag, hvor jeg blev martyr. Det handlede egentlig om at sige, hvad gjorde jeg i dagene inden, hvor jeg ikke fik lyttet til mig selv, og ikke fik behandlet mig selv, som mit system jo ret tydeligt fortalte mig, at jeg måske skulle. Så havde jeg lyttet der, så var jeg jo ikke nået. Nej, sandsynligvis. Vi kan jo ikke sige det med sikkerhed. Nogle gange kan den opstå ret spontant. Den har vi vist alle sammen prøvet. Fra 0 til 100. Ja, lige præcis. Så siger jeg, det vil jeg. Der kommer en tid i en hver kvindes liv. Ja, men altså, vi kan slå en hver racetrack car i 0 til 100. They have nothing on us. Så hvis vi sådan opsamler det ved jeg har sådan lidt fornemmelse af, at nu vi har snakket lidt i alle retninger. Men det gør egentlig, så tror jeg, at det jeg gerne ville med det her afsnit, var egentlig at sige, jamen, den her martyr, den kan opstå, især hvis vi ikke ligesom passer lidt på os selv, og lytter til, hvad vi har brug for. Og så opstår den, og så handler vi så godt vi kan inden for det virkelighedsbillede, vi har lige der. Jeg kunne ikke se de andre muligheder. De fandtes simpelthen først i min hjerne, da jeg havde fået sovet noget. Så det der med at bebrejde sig selv bagud. Det går ikke, men det gør det jo aldrig. Altså. Nej, det er jo også det er jo meningsfyldt på den måde, fordi
så sidder man pludselig i et bedre perspektiv og kan se, hvad man kunne have gjort. Præcis. Men det kan vi ikke klandre os selv, at vi ikke kunne på det tidspunkt, fordi vi gjorde det bedste, vi kunne. Ja, og martyren var bare bedste mulighed lige der, når nu jeg ikke kunne se, at jeg skulle gå i seng. Præcis, og jeg tænker, at martyren tit opstår, når vi netop er i en situation, hvor vores verdenssyn er blevet meget snævert. Altså, hvor vi kan ikke se andre muligheder end en, og så bliver vi fanget i den, og så er det, vi bliver martyrer. Fordi hvis ikke alting sker præcis, som de skal inden for det her meget, meget snævre, lille bitte verdenssyn, vi har, så falder alt fra hinanden. Ja. Ej, kender du også det? Min martyr, den har det sådan lidt, at så bliver verden nemlig meget lille, og det her, det skal gøres. Og hun kommer også næsten altid, når jeg er udmattet, overbelastet på en eller anden måde. Og så kommer det her lille, men så begynder jeg at putte ekstra opgaver ind. Så hvis jeg er martyr over, at hvad ved jeg skal lave maden, og der er ikke nogen, der hjælper, så er det som om, så finder hun også på, at jeg også skal vaske skabslågerne af samtidig. Og så kan hun doble op, så det er dobbelt martyr i stedet for. Ja, jeg oplever, at hvis jeg har en situation, hvor jeg bliver sådan lidt, og jeg skal også, og det er også, og hvorfor skal jeg, og du ved, for eksempel med aftensmaden, ikke? Jeg skal også have lavet aftensmad. Og så kommer man lige ind i stuen og så, jeg skal altså også lige have sat alle sofahønnerne på plads, fordi prøv lige at se, hvordan de står. Og så ryger man bare i sådan en havsfrag fra helvede måde. Stændig. Og prøv at se, ungerne har heller ikke sat deres sko på skoreolen, da de kom hjem. Og det er som om hovedet bare ryger i den retning, ikke? Hvor i virkeligheden det, der vil give mening at gøre, det var at sige, okay, jeg skal lave aftensmaden, jeg magter det ikke. Jeg bestiller en pizza. Ja, præcis. Så, det gør man ryger fuldstændig ud af den der sindssyge tangent. Jeg har taget mig selv lige og begynde at tømme køkkenskab. Fordi nu skulle de ordnes. Nej, det er jo nok ikke nu. Vel? Nej, præcis. Og når jeg gør det, når jeg er i ro, så synes jeg, det er rigtig hyggeligt. Ja. Det er en tosset en, den der martyr. Jamen, det er den. Og så er vi tilbage til gå i seng, Ophelia. Ja, eller tage en Snickers, ikke? Ja. Så, jeg tror, vi er ved at ramme omkring de 20 minutter. Ja, så må vi hellere stoppe. Jamen, vi havde også lige lavet en opsamling, så var vi bare ud. Jeg var bare ud af tangenten igen. Det er så det fuldstændig modsatte af martyren, ikke? Det er i stedet for meget snævert verdenssyn, så har vi bare det hele af åben. Jeg har et online møde her om lidt, så det har jeg også lige vi snakkes. Ciao, ciao. Du lyttede til Dramadronningen på første, en 3P-podcast om tanker og visdom. Vil du vide mere om 3P eller mig, så er min hjemmeside saraspangsberg.com. Her finder du også en kontaktinfo på mig, hvis du har spørgsmål eller gerne vil bestille tid til en samtale. Podcasten her er et interesseprojekt, der skal jongleres ind imellem teenagebarn, arbejde, pligter og fornøjelser. Så uanset hvor meget jeg gerne vil, så kan jeg ikke garantere faste udgivelsesdage. Så hvis du kunne lide, hvad du hørte, og gerne vil høre mere i takt med, at det bliver udgivet, så husk at følg podcasten. På den måde får du nemlig besked, hver gang jeg lægger noget nyt ud. Musikken, du hører, er komponeret af min talentfulde og hjælpsomme søster, Tasja Spangsberg. Indtil næste gang, grin når du opdager, at Dramadronningen har overtaget scenen, og lyt efter din visdom. Hej.